Hej, i denne video vil vi arbejde på Teams ud fra mit UCN, som det bliver den der hovedting, I skal arbejde med og finde tingene på og kontakt lektor og så videre. Vi vil komme kort ind på, hvor I finder skema, rammeplaner og så videre, alle de vigtige ting. Så når vi er på forsiden af mit UCN igen, så trykker vi på PædGo Aalborg. Og så her der går vi så ind og trykker på rammeplaner. Og så tager vi så den her for 2022, som jo formentlig skulle være jeres. Men i hvert fald så trykker vi på den, og der kan vi så se, hvordan det hele er planlagt. Og den her kan I selvfølgelig også bruge til, hvornår det er, I gerne vil ønske, eller kan se, hvornår I har ferie, og hvornår I skal nogle bestemte ting. Så kan man bare zoome ind, og så kan man ligesom få styr på det hele, så man også kan planlægge fremad. Så er det egentlig, hvor det kort viser, hvordan det er, at man finder jeres schema. Man kan selvfølgelig trykke på den store knap, som I kan se lige der i midten. Men ellers så kan man også bare trykke på kalenderen derude i siden af Teams, og så kan man se, hvornår man har moduler de forskellige dage. Det er ikke altid, den er så godt opdateret, fordi nogle gange så kan det godt være, at det kun er opdateret 2 eller 3 uger. Nu vil jeg så også lige kort vise jer jeres studieplan. Hvis nu, når der I får tildelt jeres forskellige hold, så hopper I ind under det. Nu går jeg bare lige ind på G4, fordi det er det, jeg er i gang med lige nu. Så går man ind under, det er oftest herinde det ligger. Så ligger det simpelthen bare ind under filer, ind under generelt, ind på Teams, ind under det hold, som I er i gang med. Og der ligger jeres studieplan, hvor der står, hvor langt modulet er. Altså, hvor mange timer I skal have. Så er der nogle kompetence- og vidensfærdighedsmål, som det er, I skal igennem. Men det er egentlig bare sådan, at man lige kan danne sig et overblik over, hvad man skal igennem på det modul, man er i gang med nu. Så har vi webmail her. Det er bare inde under mit UCN, så kan man trykke på den knap, der hedder webmail. Og så loader den frem, og så kan man så tjekke sin indbakke. Hvis nu der er kommet nogle opdateringer. Det kan også være, når der bliver tilføjet noget til team eller lignende. Så her der har vi fravær. Der trykker man først på tilstedeværelse ind under forsiden under mit UCN. Og så scroller man lige ned, og så kommer man ind på det her attender. Herinde på attender, der skal man så også logge ind første gang. Og så kommer der så et billede frem, som man har på sit studiekort også. Og så kan man ligesom følge med i, hvor meget fravær man har. Og man kan også godt se, hvornår man er blevet registreret til at have været i skole. På den måde kan man ligesom følge med om ja, man er der eller ej. Så kommer vi til, hvordan det er, at man booker et grupperum. Der trykker man også bare på den store knap, der er ude på forsiden, og så vælger man selvfølgelig campus på Miljøs Eriksens Vej. Og så skal man så trykke på book grupperum på CME. Og så når der er, så kommer man herind, så logger man så ind igen, ligesom man har gjort på de andre sider med sin mail. Ja, og så kommer man så ind på en side, der ser sådan herude. Der kan man så se, hvorfor nogle rum der er, så man kan booke, og de hvide, eller de grå rubrikker, der er over det hvide, det viser så, hvornår der allerede er booket et rum. Så nu prøver vi bare lige at booke et rum her for sjov. Så kan man så se, hvor lang tid de forskellige rum er booket. Så trykker man, jamen vi kommer cirka klokken 9, og så kan man så selv vælge, hvor lang tid man gerne vil være der. Og hvis der ikke er noget, så skal du bare booke det lige så lang tid, som du har brug for. Det her det er meget godt, når man for eksempel sidder og skriver nogle projekter sammen, fordi at de her grupperum, de er sådan, eller i hvert fald sådan isoleret væk fra alt larmen, så man kan virkelig få lov til at koncentrere sig, når man sidder i de her grupperum. Så vil jeg lige prøve at vise jer, hvordan I finder nogle bøger. Så først på forsiden, der trykker vi bibliotek. Og så trykker I på søg bøger og artikler. Så tager den jer ind til UCN bibliotek. Og nu prøver jeg lige at logge ud her. Så lige logge ind igen.
der logger man bare ind med sit CPR-nummer, så det er ligesom, man kender det, hvis nu man er på hovedbiblioteket eller noget. Og så når vi har logget ind, så kan vi så begynde at søge efter de forskellige bøger. Nu prøver jeg bare lige at skrive noget her med noget pædagogisk etik. Så scroller vi bare ned. Og så trykker man på den grønne knap, der reserverer. Den havde jeg så allerede reserveret, så prøver jeg bare lige en anden. Så kan man så trykke på den her, der hedder Vis mere. Der kan man så se, hvor mange bøger, der er hjemme på Milos Eriksens Vej for eksempel. Og som I kan se, så er der er 2, der er tilknyttet Milos Eriksens Vej, men der er ikke nogen hjemme lige nu. Derfor så kan vi reservere, men det betyder også, at der går lidt længere tid, før det er, at man kan få den. Og så får man den her besked, hvor det er, at nu er jeg nummer 1 i køen med det, men det kan også sagtens være med nummer 5 eller 6. Men så får man oftest besked på telefonen, når ens bog den så er klar til afhentning op på biblioteket. Her der starter vi så med at gå ind under print. Her der har man så 2 muligheder. Enten så kan man indbetale til kopi og print, eller så kan man åbne web to print. Først der skal vi sikre os, at vi har nogle penge på vores konto, fordi det koster penge at print, så derfor så trykker vi lige på indbetale til kopi og print. Når I kommer herind, så skal I så logge ind med jeres brugernavn, som er jeres studienummer, og så jeres adgangskode, som også er den, som I har lavet det til. Og så er vi så ligesom kommet herind, og der trykker vi så på indsæt penge. Så skulle den gerne tage os videre, og så kan vi så selv bestemme, hvor mange penge vi gerne putte ind. Nu siger jeg bare lige 10 kroner, fordi at, så kan vi bare lige prøve det. Og så accepterer man. Og så bagefter så vælger man, hvilken betalingsform man skal gøre. Så er det ligesom, når man handler på nettet. Så tester man alle ens oplysninger ind, og så skulle der gerne være penge på ens kort. Efterfølgende så hopper vi tilbage, og så åbner vi så den her web to print. Første gang man logger ind, der skal man så lige huske, så beder den en om at logge ind, så der er det bare samme fremgangsmåde som der hvor man indbetaler, at så trykker man ligesom, skriver sit studienummer der, og så, eller sit brugernavn, og så password dertil. Her der uploader man den fil med printeren, eller som man gerne vil printe ud, så nu vælger jeg jo bare lige et tilfældigt dokument her. Altså, så finder jeg lige filen igen, og så trykker jeg på næste. Så når jeg valgte filen, så har den ligesom sagt, at det er blevet sendt videre til printeren. Så går jeg op og trykker på min printjob, og så kan man så se her, at så skal jeg så vælge, om jeg gerne vil have den i sort eller om farvet. Og det farvet, det koster selvfølgelig flere penge. Jeg tager den normalt bare i sort-hvid, medmindre man har nogle modeller og figurer. Så når den er blevet sendt videre, så er det egentlig bare at gå hen til printeren. Her tager vi altså på tur til, hvor I finder printeren henne. Det starter over i bygning 5, hvor jeg også smed ind på jeres første dag. Og så kommer jeg ind på biblioteket, og så gemmer den sig lige herom bagved. Kom så herhen til, så skal I bruge jeres studiekort, som vi bare lægger på. Første gang I kommer til den, der skal I nok lige logge ind med jeres studielogin, der står på jeres kort, hvor I har en adgangskode til. Og så burde den ellers bare gå i gang med opgaven og printe det ud til jer. Bum. Og det lykkes heldigvis for os her. Yes. Vi skal finde jeres bøger, som I har reserveret. Det kan I også gøre herovre. Det er også i bygning 5. Og det er lige når I kommer ind, og så til venstre. De er rigtig gode til at stille dem frem og finde dem til jer. Når så skal låne bøger, så går jeg hen til den her lille counter. I kan nærmest ikke undgå at se den over i bygning 5. Så kan I bruge et sygesikringskort, ligesom I gør på et almindeligt bibliotek. Lægger I bogen på, og bum, så er den lånt. Her kan I så vælge, om I vil have kvittering, om I vil have den på mail eller sms. Det er helt op til jer. Så når man er studerende, så er der selvfølgelig også nogle tilbud og rabatter. Og dem kan man faktisk også kigge ind under mit UCN. Der er en knap her, der hedder tilbud og rabatter. Og så kan man så scrolle ned og se de forskellige steder, hvor man kan bruge sit studiekort og få noget adgang eller få nogle rabatter til nogle forskellige ting.
Der er både nogle kulturelle ting, man kan se, men det er også sådan noget som for eksempel DGI-huset, der kan man få noget billigere fitness. Yes. Vi starter med at gå ind under Pædagog Aalborg. Så går vi ind under ledelse og underviser. Herinde kan I så finde alle jeres lektorer, og hvordan I får fat i dem. Vi kan starte med at kigge under David. Der kan vi se hans mail, hans telefonnummer, og hvor han har kontor. De fleste undervisere vil helst gerne kontaktes over mail. Så der er de altid nemmere at få fat i. De svarer med det samme, de har tid til det, og ja. Så der vil jeg i hvert fald råde til at kontakte dem over. Vi kan også se, hvem vores uddannelsesleder er, og det er Jesper Jensen. Og det er han sammen med Gitte Orløf, som I kan se deroppe.